tryk 7. Den her vektorer i planen. Det er lidt af det. Det er lidt. Vektorer. Planen. Og punkt 1, det er selvfølgelig definition. Definition af et skalarprodukt. Ej, tak. Det siger sig selv. Og punkt 2, det skal være ortogonale vektorer. Punkt 3 skal nok være skalarprodukt i koordinater. Skalarprodukt i koordinater. Og punkt 4 skal være projektion. Projektion af vektor på vektor. Du bliver nødt til at gentage dem. Ja. Og det første, altså vektorer i planen, lige i titlen, ikke også? Der står definition, altså fastsættelse af skalarprodukt. Ortogonale vektorer. Så vi vinder på den. Og det er skalarprodukt i koordinater. Og den sidste er projektion af vektor på vektor. Projektion af vektor på vektor. Så I kan nå de første 3 punkter i dag, så vil det også være godt. Ortogonale. Ja. Når vi nu kommer op til eksamen, vil du så have, at vi skriver sådan en... Det synes jeg ikke. Du må godt, der er nogen, der er jo godt til lide, og nogen, de kan ikke. Jeg synes ikke, det er spillet tid, synes jeg ikke. Det er dem, har jo deres eget papir. Ja, altså bare lige nævne det. Vi kan eventuelt lige nævne det. Jeg kan lige nævne det. I skal ikke lige, du skal jo ned, det skal jeg ikke. Ej, vi har tid, skal ned. Nej, det er det ikke. Produkter. Det synes jeg ikke, det er ikke min holdning. Det spiller helt vildt. Altså min holdning er mere. Hellere er lidt end godt. Jeg kan sagt give et 12-tal, bare når heldigt er nogen en 3/4 i stedet sig. Nu er rigtigt. Og så måske produkter. Og det er man nødt til at sige, fordi alt først får jeg ikke lige langt. Altså det er ikke sådan, det er urigtigt. Det er vi sgu nå alt. En god stilling. Der er fandme mange ting, der kan være. Ej, det er, altså jeg vurderer mere, det er min holdning til, og det er også andre. Det er altså, det bliver sagt, det er kvalitet, så jeg kan sagtens selvom det kunne noget godt heldigt, bare det i orden, dem der noget. Og så er man selvfølgelig ikke at gå ud om det svære, det er klart, så får man ikke med. Det siger sig selv, ikke også? Det er bare det, der er en lille ting, så... Godt, er vi enige om det her? Så går vi i gang med spørgsmål A. Det er så alt. Og vi har en definition, siger simpelthen, at vektor A træk vektor B, det er længden af den ene vektor, gange længden af den anden vektor, gange cosinus til længden B, hvor V er længden mellem vektor A og vektor B. Og her er det vigtigt, men for at få sagt, hvad man mener med vinklen mellem vektor A og vektor B. Og det er altså, at de to vektorer skal afsættes fra samme punkt, som du får sådan nogle 2 pile fra samme punkt, og så er det vinklen her imellem. Den der vinkel, der er V, og den vil så nødvendigvis være mellem 0 grader, det vil være mindre ind, eller lige med 180 grader. Sådan har man defineret skalarproduktet. Det gør Christian, det gør Niels Victor også i din bog. Skal den ene vektor ikke være vektor B? Jo. Det står. Selvfølgelig skal den det. Så du får sådan der andet der.
Jeg tror ikke, det er flere drøg før. Står der 0? Så vektor B, altså vinkel. B er lige med vinklen til vektor A og vektor B. Den der streg kan vi. Hvad står der? B, det er vinklen mellem vektor A og B. Hvad er din afgrænsning, siger du? Hvad siger du? Hernede står der A, B. Mindre end lige med 0. Eller V mindre end 0 grader mindre end V mindre 180 grader. Og vi skal lige snakke om det. Nu kan vi lige snakke om det, fordi det er lidt vigtigt her. Vinklen mellem to vektorer er altså et antal grader mellem 0 grader og 180 grader. Hvis det er sådan, at B kommer herned og ligger, så kan man bare den vej rundt. Det er ikke fortegn på, vel? Det er et tal mellem, og der er også plads til en anden ting. Når man har to vektorer, så er det kun én vinkel mellem dem. Mellem to linjer, der er jo to. En over 180 og en under 180, under 90 og så en over 90, ikke også? Det er det ikke for vektorer. Det er kun én. Det er vinklen mellem de to pil, når de afsættes fra samme punkt. Det er kun én vinkel mellem to vektorer. Det kan også i rumdyrken, ikke? Og så til punkt 2. Der har vi. At antage nu, at A og B de er forskellige fra 0-vektoren. Det skal de være her. Det skal altså være rigtige vektorer. Det skal være egentlige vektorer. Der gælder så følgende. Der gælder følgende vigtige sætning. Nemlig, at A er vinklen på B. Det er ens betydende med, at vinklen mellem det er ens betydende med, at A prik B er lige med 0. Mærker til, at skalarproduktet mellem to vektorer, det er en skalar. Så når man prikker to vektorer, får man en skalar. Det er navnet skalarprodukt. For at tal. Bevis. Det her, det er simpelt. Og derfor vil jeg tage med. Og bevis er det bare, hvis A. Jeg tror, vi skal tage den fra højre først og venstre, det er det nemmeste. A prik B lige med 0. Husk de pil der her. Det er det samme som at sige, at længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til V er lige med 0. Men da A og B er forskellige fra 0, så er længden af A forskellig fra 0, og længden af B er forskellig fra 0. Og så kan man dividere med den på begge sider af lighedstegnet. Og så får man, at cosinus til V er lige med 0. Men der har man fra B-niveau, at der er kun én vinkel mellem 0 og 180 grader, hvis cosinus er 0, og det er vinklen 90 grader. Så det er ens betydende med, at V er lige med 90 grader. Og det er bare en anden måde at sige på, at A er vinkelret og B, de er ortogonale med niveau. Ja, det er vigtigt, men simpelt. Og derfor godt jo. Og det er så A, det er 3. Det er klart, at skalarproduktet, som vi har defineret det her, er defineret ud fra vektorernes længder, og så ud fra vinkel mellem dem. Men det burde jo egentlig være sådan, at når man har de to vektorers koordinater, så burde man ud fra koordinaterne kunne beregne skalarprodukt. Det burde man jo egentlig kunne ikke. Det lyder egentlig nok. Og det kan man også. Og det er det, vi skal kigge på her. Det er et langt bevis, ikke? Det fylder lidt mere end det andet. Skal vi skrive A prik B? Eller skal vi skrive den sætning deroppe igen?
Ja, Ja, fint nok. Det var det, man skal det godt. Ja, godt. Det gælder. Og så kommer så sætningen nu. At A træk B er det samme som A1 gange B1 plus A2 gange B2. Hvor vi har, at vektor A's koordinatsæt, det er lige med A1, A2. Jeg tror lige, jeg vil skrive det derop. Må ikke lige gøre det? Jeg synes, man skal have. Om I kan godt sige det deroppe, det synes jeg nu ikke, det er nogen grund til at skrive det igen. Men derimod synes jeg, at man skal skrive koordinaterne på A og B. Det synes jeg, man skal skrive. A har koordinaten med 1,A2. Og B har koordinaten med B1,B2. Og så gælder påstanden her. Det må være det, vi skal. Det synes jeg skal skrive, de ting her. Nu skal vi så have et bevis på påstanden. Det er relativt langt. Jo, det er det. Men jeg synes, vi skal få sagt, altså. Det bør være en form, der kan angive skalarprodukten, når vektorens koordinater er kendt. Selvfølgelig kunne man godt tænke sig at have koordinaterne, så kan man bruge længdeformen til at bestemme længden af den ene og længden af den anden, og så en eller anden dum metode til at finde vinklen. Men det må kunne gøres nemmere, det har man vel en fornemmelse af. Det er det, vi skal vise nu, at det er der også sådan. Og Christian har et rigtig godt bevis i sin note, der hvor han bruger hvad hedder det, processuation. Godt, skal vi godt med beviset? Det der udgangspunkt, det er naturligvis. Vi har vektor A, og vi har vektor B. Og her har vi vinklen V. Vektoren vi har heroppe, den der går herfra og derop, det er vektoren B minus A. Ja. Den kommer herop. Det vi så gør nu, det er, at vi udregner cosinus til V ved hjælp af cosinusrelationen. Så cosinus relationen bruges. Cosinus relationen bruges. Og det giver os så cosinus til V. Der skal man jo endelig kigge på trekanten derovre. Det er længden af vektor A i anden, plus længden af vektor B i anden, minus længden, den side ligger overfor i anden. Divideret med 2 gange længden af vektor A gange længden af vektor B. Det er når man bruger cosinusrelation. Den har I ikke glemt ved cosinusrellationen. Yep. Det er i hvert fald husk, men det er en kort stund, hvor I får den her. Ellers får I sgu aldrig brug for den mere. Det tror jeg ikke på. Den cosinus her, det er den ene i anden, plus den anden i anden, minus den overfor i anden. Det er dobbelt på nu. Nu går jeg over og spørger jer her. Hvad tror I, vi skal gøre nu for at få vist det? Hvad tror vi skal nu? Ja, og hvad mener du med det? Vi skulle gerne have koordinaten i spil. Hvordan kan vi få koordinaten i spil? Vi har jo en form for længden der. Der har vi betalt, hvis vi gør det. Vi
udregne længden af vektor A i anden. Det er kvadratroden af 1 i anden plus af 2 i anden. Men det er klart, dit hovedophævelse af anden, det er bare af 1 i anden plus af 2 i anden. Det er også. Der kommer en lang regning her nu, men de er simple. Længden af vektor B i anden, det er nøjagtigt det samme. Det er B1 i anden plus B2 i anden. Kan vi enes om det? Så har vi mere brug for. Vi har jo altså også brug for længden af B minus A i anden. Længden af B minus A i anden. Og for at kunne det, så skal vi have fat på koordinaterne til B minus A. Og det er jo B1 minus A1, B2 minus A2's længde i anden evolution. Der bruger man jo, at man trækker 2 vektorer fra hinanden ved at gøre det koordinatvis, ikke? Og den skal i anden. Og det er jo så lige med B1 minus A1 i anden plus B2 minus A2 i anden. Hvad tror I så, vi skal nu? Indsæt. Hvorhen? Op på Ja. pladsen. Ja. Altså, jeg håber, I begynder selv at kunne have lidt en fornemmelse af, hvad vej man skal, når man skal bevise noget, ikke også? Det er også noget svært. Og nu er jeg nødt til det skud, for at komme til nogle forfærdeligt lang regning. Så jeg er nødt til det her en første spalt derude. Hvor er det? Okay. Vi er ude at regne. Det her. Og det indsættes. Så får vi cosinus. Så får vi cosinus til det. Er lige med. Længden er i anden. Det var A1 i anden. Plus B1 i anden. Længden er 2 i anden. Og B i anden. Det er B1 i anden. Plus B2 i anden. Og så minus. Og så pas lige på, at I kan en parentes der. Det er så B1 minus A1 i anden. Plus B2 minus A2 i anden. Sådan der. Der er en trykfejl. Så du har lavet noget galt. Har jeg det? A1 i Men anden. A1 skal tage 2 der. Det har jeg. A1 i anden plus A2 i anden. Plus B1 i anden plus B2. Så er det. Yes. Delt med 2 gange længden af A gange længden af B. Og dem laver vi stående. Der er ikke nogen grund til at putte dem ind og ændre på det. Det er der ingen grund til. Yes. Hvad står der i den parentes? Der står i den første, det er så faktisk, der står der B1 minus A1 i anden, plus B2 minus A2 i anden. Så har du det. B1 minus A1 i anden, B2 minus A2 i anden. Og med.
det vi gør nu, det er, at vi ganger med længden af A gange længden af B på begge sider af lighedstegn, og så får vi skalarproduktet frem herover. Vi ganger med længden af A gange længden af B kolon. Så får vi jo så altså længden af A gange længden af B gange cosinus til V. Og højre side, når vi ganger det her på, så får koordinaterne simpelthen væk. Skal du ikke have total med så? Så er der total med. Det lægger med. Det lægger med. Nå. Det lægger med. Den er god nok. Total med. Det lægger med. Jeg kender jo bevist det, så ved jeg, at det er en god idé at beholde den. Det kan man jo ikke vide, før man har regnet det igennem. Men det er jo ikke forkert at gøre det, så skal man bare dividere med den bagefter, så er det ikke. Så det vil jeg ikke have med. Absolut ikke. Så jeg skriver bare her, er 1 i anden, plus er 2 i anden, plus B1 i anden, B2 i anden minus, B1 minus, A1 i anden, plus B2 minus A2 i anden. Divideret med 2. Grunden til, at jeg ikke har den med, det er jo fordi, at det, der står der, det er per definition skalarproduktet, ikke? Sådan definerede vi jo skalarproduktet. Vi har så IFLG følge definitionen. Definitionen at A træk B er lige med hele højre siden der. A1 i anden plus A2 i anden plus B1 i anden plus B2 i anden minus B1 minus A1 i anden plus B2 minus A2 i anden divideret med 2. Vi kan så. Hvad står der? Vi kan så. Vi har så ifølge definitionen. Ja. Ja. Når vi til eksamen, må vi så beskyde på tavlen? Ja, selvfølgelig. Okay, jeg mener til begge eksamen, der skulle vi lade alt stå, hvad vi skrev, for at du se, hvad Det skal nok passe. Det får jeg godt, når det er mig, der står for. Det er godt at slutte. du kan godt huske det. Det kan jeg. Hvis det ikke kan, så har jeg bestemt, at han er senil. Jeg ved godt, at der er nogen, der gennemført, men det er uigennemførligt i praksis. Men når du har auditorium med 12 tavler, så kan det så godt. Det kan ikke lade sig gøre, fordi man kan i klassen. Der er lige der til. Så det er praktisk umuligt. Jeg har en enkelt gang, hvor du satte for en, der stod fast på, at det måtte man ikke, men det var uigennemførligt. Så det må jeg godt. Jeg kan godt, der vil gøre det mange gange på. Det er jo bare fordi. Jeg kan godt se, det kan ikke lade gøre. Må jeg få næste spil ud? Du husker bare. Åh, Benny. Man kommer så bagved. Man bliver træt i hånden, når man er færdig med at spise det. Så kommer vi til nu. Vi regner. Og vi får så A og B er lige med. Og så begynder vi altså at regne nu. Og nu kan I godt se, nu er pointen bare at regne alt det der ud, og så ender man med det rigtige også. Det kan I godt se nu, det må være det, der sker nu. Det må bare regne los der. Det der kan ikke noget være rigtigt. Det giver A1 i anden plus A2 i anden. Det står som det gør. Plus B1 i anden plus B2 i anden.
Det står som det gør. Og så hæver vi parentes. Nej, så skulle vi regne parentes ud først, så hæver vi den bagefter. Det er måske det rart. Og så får vi her det grader på en tunnels størrelse. Så det er B1 i anden plus A1 i anden minus 2A1 B. Plus den anden, det er også som det 2 i anden plus A2 i anden minus 2A2 B2 parentes slut divideret med 2. Og så hæver vi parentesen der. Og der kan vi ikke, skal vi ikke bare gøre det her. A1 i anden minus A1 i anden, de går. Skal jeg skrive ned? Ja. Okay. Så får vi A1 i anden plus A2 i anden plus B1 i anden plus B2 i anden minus B1 i anden minus A1 i anden plus 2 A1 B1 minus B2 i anden minus A2 i anden. Og så kommer der minus og minus, det giver plus 2A2 B2 divideret med 2. Og så kan I godt se, A1 i anden går væk med minus A1 i anden. A2 i anden med minus A2 i anden. B1 i anden med minus B i anden. Og B2 i anden med minus B2 i anden. Og tilbage står det for oven 2A1 B1 plus 2A2 B2. Og hvad skal vi så gøre nu? Det er bare del brøken i to del. Så 2A1 B1 divideret med 2 plus 2A2 B2 divideret med 2. Hvad skal vi så? Divideret med 2. Det er forkortet med 2. Så vi A1 B1 plus A2 B2. Og hvad så? Kan man slå Q i det? Hvilket var et det er da ikke noget svært, vi synes, at man skal kunne noget. For den her, Der var en krig. det er hovedsætningen, det er det sidste sætning. Ja. Der er et stykke punkterne ned, der skulle I have haft et punkt mere. Efter det her punkt, det burde hedde punkt 3, der står projektioner, ikke også? Og punkt 4. Der skal stå regneregler. Ja, der skal være 4, der skal være regneregler. Ellers skal vi lave nogle 5 regneregler. Det er 5 er langt lettere. Det der med at indskyde punkter, den er rigtig gris. Hvad siger du? Det der med at indskyde punkter, den er rigtig gris. Du kan da bare lave plads Ja. til det. Ja, det havde jeg jo ikke lavet, vel? Nej, det kan vi godt høre. Hvad var så 5 hed? Det er svært at lave ting rigtig første gang, det bliver også vidt det der. Det er ikke første gang, du laver det, er det? Men de spørgsmål lærer det første gang, det tror jeg. Og det bevis der, det er et godt bevis, det er det. Men det er så mange andre måder. Victor gør det jo ikke sådan, han gør det på en helt anden måde. Det her. Det er både nemmere. Ja, nej, det her det er mere dir.
Så har vi de regneregler her. Og det er den første A træk B, og det samme som B træk A. For det andet, at jo, A træk A, jeg kan godt lige tage med også, det er længden af vektor A i anden. Og 3'eren, det er S gange SA træk TB, det er lige med ST gange A træk B. Og så kommer det, vi skal bruge. 3 eller 4, og det er den distributive lov. A træk B plus C er lige med A træk B plus A trækket med C. Det er underforstået for parentesdagen. Og dem kan man jo ikke nå at bevise alle sammen, så man kan bare, jeg synes, jeg skal dem ned. Det synes jeg egentlig, vi skal. I hurtigt skal det ikke også. Så I skal sige nogle begavede ord. Og det er, de kan alle sammen bevises væk koordinatregningen også. Så nu tager jeg lige og løber dem kort igen. Så jeg tager beviserne nu her, men I skal nok overveje med at se, hvilke af I vil have med. Og den der er vigtigste, det er punkt 4. Det er så afgjort punkt 4. Bevis 1'eren, den er triviel. Altså, det er klart. Længden A gange længden af B, det er samme som længden af B gange længden af A. Og vinklen mellem A og B, det er også vinklen mellem B og A. Den er triviel. 2'eren, synes jeg, at man skal gøre lidt ved. Hvad skal jeg gøre? A træk A, det er længden af vektor A, gange længden af vektor A, gange cosinus til vinklen mellem vektor A og vektor A. Hvad er vinklen mellem vektor A og vektor A? 0. Du laver lige en fejl igen her. Vi falder jo i søvn, hvis ikke gør sådan noget. Ja. Så det er ganske gennemtænkt. Og så står der selvfølgelig længden af vektor A gange længden af vektor A gange 1. Og det er længden af vektor A i anden. Jo, den er med for det, hvis jeg har tid til det. Og så synes jeg, I skal skrive her, det sige her, 3 overspringes. Udlades. Der er ingen grund til at stå. Det er bare at sætte koordinater på. Jeg har alligevel tid. Det synes jeg, I skal udlades. Hvad skrev han? Udlades. Ja, fordi overspringes. Og derimod 4 udlades lige. Ja. Skal vi tage noget? Jeg tror bare, det er Du skal flytte. Jeg siger bare tak. Det var kun 6 minutter for det. Ja, det kan også passe. Vi tager det sidste punkt, tager vi først der. Okay. Så jeg skal bare igennem det der. Bruger DRU bruger ens betydende regninger. Og så gør vi det, at venstre side A træk B C lige med A træk B. Vi skriver det op, vi skal bevise. Plus A træk C skal vi vise. Og så indfører vi koordinater. Det er så A1, A2 træk og B plus C
det er B1 plus C1, komma B2 plus C2. Og lige med A prik B, det er A1, komma A2 prik B1, komma B2 plus A1, komma A2 prik B1, komma B2. De to, de er ens betydelse. Ikke C1. Jo. Det skulle jo lige se, C1, komma C2. Nu må jeg snart vågne op, som synes. Hvad står der? C1. C1, ja. Det siger du ikke. Og hvad gør vi selvfølgelig nu? Nu bruger vi selvfølgelig vores koordinatregneregler for skalarprodukt. Det er derfor rækkefølgen er vigtig, når man laver sådan en bevis, ikke også, at man får tingene med. Det er næsten lidt svært at styre på nogle gange. Og så her får vi så A1 gange B1 plus C1 plus A2 gange B2 plus C2. Vi ganger ud her. A1 B1 plus A2 B2 plus A1 C1 plus A2 C2. Det kunne være sjovt, hvis du lavede mellem R og B. RD. RD. Ja, Og nu er det her parentes, det er almindelig mennesketal. Det er almindelig mennesketal, det må så gange ud. Der får vi så A1 B1 plus A1 C1 plus A2 B2 plus A2 C2 er lige med A1 B1 plus A2 B2 plus A1 C1 plus A2 C2. Nu står det. Det gider jeg ikke travle. Det er simpelthen overskæld. Så siger vi bare, så trækker vi A1 ben fra begge sider, forsvinder de. A1 C1, A1 C1, A2, og D2, A2, og B2, A2 og C2. Så det gælder ensbetydende med. Så det er ensbetydende med, at 0 er lige med 0. Så hvis det er sandt, at 0 er lige med 0, så er regnereglen der sandt. Og da det jo er sandt, at 0 er lige med 0, så er regnereglen sandt, og så er det bevist. De ord skulle jeg ikke sætte på. Det er mere regulært, det her, sådan noget sinusværk. Nej, jeg føler, at giver mere sig selv. Ja, men det var så det. Og så i morgen, der gør jeg det her spørgsmål færdigt. Og så håber jeg på at kunne nå 2 spørgsmål mere. Men det får vi så se. 5. Og det var projektion, ikke også? Projektion og vektor på vektor. Ja. Projektion. Nej, det kan sige 4 hedder regneregler, og så 5 hedder det. Han lavede en lille ændring til. Ja, og vi har jo sagt en hel masse om det emne der, så vi er jo kommet langt hen, så vi skal ikke gøre alt for meget udvalget. Og noget stille det jo. Der er en projektion. Hvorfor vil I helst have A på B eller B på A? A på B. A på B, okay. Jeg vil helst have B på A. Ja, du er ikke Nå, kæft. Der er A her. Der er B her. Og A's projektion på B, det er sådan den her fede vektor. Det ligger her. Det er simpelthen A's projektion på B, og det hele opgaven ud på, det er at finde der regneudtryk for vektoren A's projektion på B. Det er simpelthen det, der handler om. Ja, og det første vi gør, det er, at vi siger, at A's projektion på B er jo en vektor, der er parallel med vektor B, og kan derfor skrives som en eller anden skalar gange B. Hvad skal vi kalde skalaren? S. S, kan det godt. Så det er altså S gange vektor B.
så snart S er bestemt, så har vi jo projektionen er bestemt. Vi betragter jo B som værende et bekendt vektor. Ja. Så indfører vi en hjælpevektor, nemlig vektoren her. Hvilken lejt på der, den vektor her. Den indfører vi, det kan den for C. Det skal være her, vektor C. C er en, i situationstegn, hjælpevektor. Hjælpevektor. Det er meget, meget ofte i matematik, at man indfører nogle størrelser undervejs i et bevis, og så skal de ikke bruges mere, og så har man resultatet. Det er den hjælpestørrelse, ikke? Der findes mange hjælpestørrelser rundt omkring i den her verden. Vi kan bygge med et tag på et hus, sætte nogle par stolpe under, og fjerne dem igen, når taget det er bygget. Det har været en hjælpestolpe. Den indgår ikke i selve konstruktionen. Den er en del for at få det til at fungere. På samme måde kan jeg opfatte hjælpestørrelse i matematik. Godt. Nu har vi jo, at vektor C er jo ortogonal på vektor B. Det er den jo simpelthen lavet til at skulle være, ikke også? Og dermed ved vi, at C prik B altså giver 0. Og det får vi brug for lige om øjeblik. Hvis vi tager vektoren A mærket B af projektion på B plus vektoren C, ja, så får vi selvfølgelig vektoren A. Det kan vi vist godt blive enige om, at det gælder, ikke? Ja. Så siger vi, at vektoren A mærket B, det er jo S prik B streg. Så vi får S gange B vektor plus vektoren C skal være lige med vektor A. Så prikker vi på begge sider af lighedstegnet med vektor B, således at vi får S B plus C. Og så prikker vi A på her. Nej, B på her. Vi prikker B på her, og det gør vi selvfølgelig også på den anden side. Så har vi lige bevist i det foregående punkt, under simple regneregler, hvad det nu hed, at der gælder den distributive lov, at vi skal prikke på hver af dem her, ikke også? Og så får vi her S, B, prik B, plus C, prik B, er lige med A, prik B. Her kan vi beholde skalaren, så får vi S gange B, og B prik B, B prik B, det giver længden af B i anden. Det var her vi lidt siden. Det er længden af B i anden. Og den giver simpelthen 0, fordi B og C i vinkelret på hinanden. Og så får vi lige med A prik B her. Og så har vi altså S gange længden af vektor B i anden er lige med A prik B. Så kan vi isolere S. Vi skal regne med, at det er jo en skalar, den her. Det er ganske almindelig skalar lige nu. Så vi kan dividere med den størrelse der. Og så får vi A prik B divideret med længden af vektor B i anden. Prøv lige at holde en skrivepause, så sikkert I forstår det. Er der nogen, der ikke forstår de argumenter, det der? Det er særligt vigtigt, at I forstår det, ikke? Hvor var det, du fik fra, at du skulle prikke med B derovre? Det var bare en god idé, jeg fik. Okay. Altså, det vi skal kigge på, det er, vi har to vektorer, der er ens. Så prikker vi B på den ene og B på den anden. Så får vi selvfølgelig to størrelser, der er ens. Og vi prikker med det samme på begge sider af lighedstegnet igen. Det gør vi bare. Det er fordi, at det fører til et resultat. Så er det med sygeligheden. Der er mange af det, vi bare kan lægge virke med. Nå, og så prikker vi ind i parentesen. Jeg har lige vist, at vi har lov til, at vi prikker på en så, det prikker på hver led for sig. Det havde vi i går, ikke også? Og så får vi jo altså B prik den, og på den anden også. Og her har vi altså også, at det giver B prik B, men det giver længden af B i anden, det havde vi også i går. Og C prik B, det giver 0, fordi det er vinkelret, det havde vi også i går. Og så har vi tilbage, og her står en ganske almindelig ligning. Det her det er jo et tal, vi kan bare dividere med for at isolere S. Nu er det ikke S, vi skulle have. Det vi skulle have, det var jo A prik B, men så er der bare at tage S værdien og føre
deroppe. Og så får vi har... Yes. Hvorfor var det? Fordi at vektoren B og C, de står vinkelret på hinanden. Fordi når vi projicerer, kan vi vinkelret på. Så må vektoren der være vinkelret på hinanden. Når vektorer de er vinkelret på hinanden, så er skalar på 0. Det er jo hyre vektorresultat. I sig selv et vektorresultat. Hvad skrev du der, sagde du, vi har hvad? Vi har altså A-mærket B. Det er så lige med. Og så skal vi have S-værdien. Men S-værdien stod dernede. Det var A prik B. Divideret med længden af vektor B i anden. Og så gange vektor B. Og dermed har vi vist den vigtige, den uhyre vigtige projektionsform. Formlen gælder også i rummet. Det er værd at bemærke. Og den gælder i øvrigt i vilkårlig høj dimension. Det er også værd at bemærke. Det skal vi ikke komme ind på. Det er de fundamentale sætninger. Ja, så kommer vi her til. Det her, det er altså ikke et skalarprodukt. Jeg har også skrevet prikte, men i virkeligheden så er det ikke noget prikte. For det her, det er bare gange. For det her, det er jo en skalar. A prik B er en skalar. Længden er en vektor, anden er en skalar. Skalar, skalar giver en skalar. Gange på en vektor giver en vektor. Det er så den vigtige projektionsform. Jeg synes godt, I kan nå lidt hurtigt også at have længden af projektion. Det gør vi lige lidt hurtigt. Og det er fordi, vi bruger den jo i senere afsnit, i afsnitsformen. Nu tager vi længden. Nu kun er det længdens længde. Så behøver vi ikke en stor formel der. Så skal vi have længdestreger på omkring, jeg hastigt altid være opmærksom på, hvad det foregår. Jeg skal nok lade være med at for tæt på. Det må jo være rigtigt, kan vi godt se. Vi har bare sat længdestreger på her, det er så lige med længden derovre. Men længden af en skalar gange en vektor, det er skalarens numeriske værdi gange længden af vektoren. Det her er derfor lige med den numeriske værdi af A prik B divideret med længden af vektor B i anden. Nej, jo, og så numerisk streger der, og så længden af vektor B. Man kan vise, at den numeriske værdi er en brøk. Det er den numeriske værdi af tælleren delt med den numeriske værdi af nævner. Altså man tager numerisk værdi af en brøk, ved at tage numerisk værdi af tælleren nævner hver for sig. Det gælder i øvrigt også, at man tager numerisk værdi af et produkt, ved at tage hver faktor for sig. Men det gælder afgjort ikke for summer og differencer. Det gælder det. Og det vil sige, at vi får numerisk værdi af prik B her for oven. Og så får vi numerisk værdi af længden af B i anden der. Så gange længden af B. Men længden af en vektor i anden er et positivt tal. Numerisk værdi er et positivt tal, det er bare et tal selv. Det vil sige, at vi kan fjerne de der numeriske streger. Forstår du? De ryger ud. Og det vil sige, at der står A prik B divideret med længden af vektor B i anden gange længden af vektor B. Og så er pointen nu, her står længden af B gange længden af B. Den ene af dem går så væk med. Den der. Og tilbage står det længden, numerisk A prik B divideret med længden af vektor B. Og det er altså formlen for længden af projektionsvektoren. Det er en formel, som vi bruger til afstandsberegning. Ja, det betyder, hvad er numerisk og hvad er afstand eller længde? Ja, Lige der. det kan jeg godt forstå, hvad det er. Prøv at se her. De der streger, du kan se der, det er længdestreger. Der står en vektor imellem dem også. Ja. Det der, det er også længdestreger, der står en vektor imellem dem. De der, det er også længdestreger. For alt det her, det er en vektor.
Når vi går herned, så er det der længdestreger, for det er en vægt, men det her, det er en skalar. Derfor er det har en streger, det er numeriske streger. Hvorfor er det en skalar? Det er det, fordi A træk B er en skalar, altså et tal. Og længden er en vektor, i anden er også en skalar. Og en skalar delt med en skalar, det er en skalar. Tælleren her er en skalar. Nævneren er en skalar. Så er brøken en skalar. Hvorfor er det så ikke en skalar op? En anden deroppe? Det står en vektor B. Er det fordi vektoren B står der, eller hvad? Det er der. Nej, den ovenover. Ja, det er fordi, det er fordi, det er det hele. Det her, det er en skalar gange en vektor, og det giver en vektor. Ja. Jeg tror, Det er lidt mere forståeligt. det kunne være en hjælp, hvis jeg laver det her i en spark herover. Og det bruger vi jo undervejs. Hvis man har S gange vektor A, så har man en vektor. En vektor. En skalar gange en vektor. Nu har vi altså længden af en Vektor. Men der gælder, ud fra vores definition, at det er den numeriske værdi af skalaren gange længden af vektoren. Den numeriske værdi af skalaren gange længden af vektoren, den gælder. Den bruger vi jo derovre. Den vi bruger også. Så de streger, der står her, det er numeriske streger. De streger, der står her, det er længdestreger. Ja. Ja, er det så fordi, at over på skalaren, den der, hvor der står S, nej, over på den højre side, ja, Det er fordi, at S det er en skalar. ja, Og mellem stregerne, der står S, det også. og alt hvad der står mellem, altså, Ja. hvis det er en skalar, så der står to streger, så er det numeriske streger. Det ved vi bare. Og hvis det er en vektor, der står 2 streger, så er det længdestreger. Ja, så en skalar har ikke nogen længde. Så er man vedtaget, det ikke også? Det har man vedtaget, fordi at så kan man få sådan en pæn formel. Det er jo flot sådan en formel. Er det noget, man elsker i matematik, så er det flot formel. Og derfor har man vedtaget den streger. Ja, ja. Det er rigtigt. Man kan jo ikke med vold og magt lave pæn formel. Matematik, der er der mange gange sådan, at man gerne laver nogle tåbelige eller halvtåbelige definitioner for at få nogle pæne sætninger. Man vil ikke have regneregler med undtagelse, så vidt det overhovedet kan sig gøre. Vi har jo regneregler med undtagelse. Man må ikke gøre det med 0 for eksempel. Det er jo en træls undtagelse. Det er bare ikke noget ved. Man kan ikke gøre det med en vektor og sådan der. Men så vidt det overhovedet er muligt, så vil man gerne lære matematikken. Bygger man den sådan op, at sætningen lige bliver uden undtagelse. De bliver pæne. Og så definitionen, det gør måske ikke så meget, det ikke er så pænt. Den bruger man jo ikke så tit. Det er jo reglerne, man bruger, ikke også? Det er helt, man siger, at man definerer sig ud af problemet. Det siger man mere. Det er et godt eksempel for det, ikke også? Det er jo pænt, den der, ikke også? Så en streg, det er ikke bare en streg. Her er det mere streg. Det er en længde streg. Ja, mere. Så det resultat, vi får der nu. Ja. Og altså det er jo så længden af projektionsvektoren. Altså det hele, altså det er jo så ikke, vi får en form. Den der, det er længden af A B. Så længden af A mærket B Det er en skalar gange en vektor. er lige med den der. Det er så den nummer 2 form, vi får. Jo. Ja, altså, vi viser 2 formler her. Selve projektionsformen der, og der er længden af projektionen, ikke? Og den der bruger vi lige om lidt, vi ved ikke om det er i dag, for det er måske i dag, vi skal bruge det igen. Når vi skal have afsted fra punkt til plan, punkt til linje, så bruger vi formen der. Den her skal man have været sidst med skrift. Hvad? Så? Jeg sidder lidt og overvejer, ville det ikke være en god idé under, vi havde punkt 4, der hed regneregler. Vi har regler med de der, altså med gange af skalarer. Jo, det ville det være. Jo, selvfølgelig, hvis du kan nå det. Jo, det ville være smukt. Den der, ikke også? Ja. Jo, hvis du kan nå det, men jeg er nu så døjelig til bare at køre den igennem til sidst, der er imod slutningen, ikke også? Jeg skal nok lave en spørgsmål til, ikke også? Men det er rigtigt, den har vi da hjem der. Det er da korrekt. Ja, undskyld. Ja, du må gerne beskrive, men kan du få dem til at fortælle, hvad nogle af dem, der var længde, hvad nogle af dem, der var numerisk igen? Det streger der. Ja, Det har jeg lige gjort. Jeg vil gerne høre det igen. ja. De streger her, det er længdestreger, fordi hele klumpen her er en vektor. Herned er de streger der numeriske streger, fordi klumpen her er en skalar. Men de streger herinde, de er længdestreger, fordi klumpen der er en vektor. Og dem her,
det er selvfølgelig længdestreger, fordi det er en vektor. Altså hvis der står en vektor imellem stregerne, er det længdestreger. Hvis der står en skalar mellem stregerne, er det numerisk værdi, og det er altså det hele, der står det. Når vi går det hele op. Men hernede til sidst, der er de streger her, det er længdestreger, fordi A prik B er en skalar. Så det er numeriske streger, numeriske streger. Dem her, det er længdestreger, fordi B er en vektor. Fordi at 2 vektorer gange med hinanden, det giver en skalar. 2 vektorer prikket med hinanden giver en skalar, derfor er det skalarprodukt. Okay. Det var det forbudte ord.